håber bare snart kan vi støtte den spand. Er det en kamp? Mission accomplished. Well done. Let's go back to base. Vi har lavet den her skraldespand i vores meteorologiprojekt, som den skal overraske folk, når de bruger den, for at få dem til at bruge den endnu mere. Samle affald op og smide det i, blive interesseret i den. Og så tænkte vi, at hvis man nu kunne lave den her installation, som ville få folk til at smide noget skrald ud, altså i stedet for at smide det på gaden, at det ville egentlig være en fed idé, sådan også generelt i Københavns gader, men også på festivalen. Så gør bare det, at du smider noget ud, og så siger den en lyd. Det er meget simpelt. Det skal bare have en sjov oplevelse. Blive overrasket og forhåbentlig tænke over, hvad sker der næste gang, jeg smider noget i, og så går de hen og bruger skraldespanden i stedet for at smide det på jorden. Spred ordet lidt, ja. Spred ordet, for eksempel, ja. Så nu får vi se, hvordan det går, om festivalen kan lide den og sådan noget, ikke? Og hvad vi kan gøre for at forbedre den. Den er rigtig god at lægge på. Den brummede, og sådan, det rystede lidt. Det var bare sådan meget behageligt. Hvorfor tror du, den gør det? Fordi der må sidde en højtaler inde i, med en god bas. Jeg går ud fra, at det er sådan en lille gimmick med, at man skal kaste noget i og få en lille godbid tilbage, eller sådan noget. Måske er det et anlæg. Skal der noget musik ned under? Nej, det tror jeg ikke. Ingen ved det rigtigt. Altså, jeg tænker stadig Green Camp, Green Footsteps. Må vi lige se herovre? Det er affald. Det er jo, det må det være. Det er affald. Jeg ville bare lave den sådan oversize, ligesom sådan en helt almindelig rund skraldespand, hvor der sådan er 3 huller ind, og så er der sådan noget, og sådan askebær op på toppen eller sådan noget. Hvis du bare laver den totalt oversize af det, så er man ligesom sådan, det er i hvert fald en skraldespand, fordi lige nu er det sådan lidt, det er, fra den anden side er det meget bare en kasse. Man sådan lidt, hvad er det for en kasse? Vi er ikke helt med. Hullet er lidt lille i forhold til, hvor stor kassen er. Ja. Der kunne måske være flere små huller, eller et større hul. Jeg ved ikke, hvad der vil fungere bedst. Måske flere små huller. Så kunne man også have sådan forskellige kasser derinde, så man kunne sortere affaldet. Så kunne man sådan have et hul til sådan metal, og et hul til sådan plastik, og... og det ene... Okay. Hvorfor siger den noget, når vi ikke putter skrald i? Det skulle være nogle mere bifaldende lyde. Sådan lidt mere piftning og lidt mere bifald og lidt mere klap og lidt mere du sidder smuk og lækker og et godt menneske. I stedet for sådan lidt farligt uhyre, som ligger nede i bunden af den der kasse og sådan brummer lidt. Det er en sav. Du vil faktisk bare have sådan en feel good trash can. Så kommer du bare hen og så bare sådan, ja! Flot! Det kunne være helt vildt nice. Mega smukt, altså. Ja. Noget mindre elektronik i, så de kunne stå frit rundt omkring uden at skulle bruge strøm og så videre, ikke? Og måske gøre den sådan, ligner lidt mere en skraldespand, end den gør nu, selvom der kunne altid forbedres på designet selvfølgelig, ikke?